Hej, velkommen til min video. Det skal jeg vise jer mit værelse. Jeg kommer til at bænde, så jeg bliver nødt til at starte forfra. Hvorfor? Jeg har lige gjort det i 3 minutter. Det er min seng. Se, det er Niklas. Og det er min far. Det er mig. Og det er også, da jeg var baby. Det er også mig, da jeg var baby. Og det samme her. Og her var jeg 7. Her var jeg 8, og det der, det er min gamle hund. Da det var, jeg var lille. Og det samme der, og det samme der. Det der, det er også gamle hund. Når du gør det så tæt på. Også det der, det er også mig, da det var, jeg var baby. Okay, delfin. Ja, det er ikke en rigtig delfin, det var sådan en lille glimmerdelfin, som jeg altid tager. Så samler vi den bare op. Og det var mig, da det var, jeg var 6. Og mig, da jeg var 5. Far, hvor gammel var jeg på den her? 3. Jeg var cirka 3 år. Eller sådan noget. Se, jeg har en blå tandbørste. Fodbold på. Når skal du bruge den, når du er 100 år? Og jeg har vundet masser af medaljer. Se, det er mig, der har lavet den. Hvad er det, som du snakker jysk? Jeg er ikke jysker, men den har jeg fået. Jysker? Det er jeg ikke. Og det her, det er noget, jeg har vundet. Tungste hund under 5 måneder. Det var mit marsvin. Stop med at snakke sådan der. Stop selv. Jeg må gerne. Jeg må gerne. Og det her, det er sådan en, jeg også har vundet, fordi det var den, der var mest pjusket, og den var pjusket i virkeligheden. Prøv at se, hvor meget klokken er. Jeg har allerede spist en aftensmad. Du ved godt, den ikke er tændt. Den er tændt. Det var faktisk alt for den her gang. Vil jeg lige sige hej til Niklas? Vi skal lige se mit cover. Det er ikke et cover. Det var ligesom ikke dig, jeg viste, vel? Det her er mit cover. Hvorfor ikke en zombie på? Fordi der ikke var andre. Jeg købte det. Du taber den godt nok med. Og det var alt for denne gang. Hej hej, vi ses. Ja, jeg er jysker.